I don't look too good this morning. Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video, som i dag bliver en vlog fra vores housewarming party, fordi at, den holder vi i dag. Ej, vi har månedsdag også. Nå ja. Men klokken den er 11:07. Jeg har været op og taget mig et langt dejligt bad, fået fintet mit hår og puttet alt muligt i, så det er faktisk blevet ret flot. Er mit hår ikke ret flot? Jo. Og nu skal vi ned og pande. Så skal jeg ned på hjørnet, fordi der ligger en nede på her, en vippetekniker. Lige nede på hjørnet. Og så gik jeg ind og tjekke hendes Insta, og hun laver sindssygt flot vipper. Så nu skal jeg have lavet vipper der. Jeg har lige nogle få på fra sådan min gamle, men dem har jeg så også bestilt tid til, at hun fjerner, og så får jeg nogle nye på. Og jeg er lidt spændt på, hvad hun kan lave, for jeg føler ikke, at jeg har nogen af mine sådan, egne vipper tilbage, for jeg har ikke behandlet dem så godt. Men jeg har mit lille juicy sæt på. Juicy. Og så har jeg faktisk bare tænkt mig at tage futter på, fordi det er lige dernede. Der er der sket et eller andet. Er der ikke? Katrine. Jeg har tabt min kamera. Og nu er det fucked up. Det er det tredje af den her, lige præcis den her model, jeg fucker op. Klokken den er blevet mange, og jeg er kommet tilbage for at få lavet vipper, og de bliver lidt vildere, end jeg lige havde tænkt. Jeg aldrig har haft så vilde vipper, men jeg tror, det bliver godt nok, når der kommer makeup på. Og så har Peter fået fikset en masse, nu skal vi se. Så har jeg sendt Moops, eller hvad det hedder, M-U-B-S. Jeg tror godt, de kender den her vase. De har sendt mig den her, og det synes jeg er sindssygt, at de har det, fordi det er sådan, man altid har drømt om. Så den har vi lige fået pakket ud, og jeg synes, den er så flot, og jeg tænker, den skal skiftes ud med den der. Og så har han fået hentet stol og hængt poser op til pant. Vi prøver at gøre det sådan lidt indbydende og rydde op efter sig selv. Så kan de lige putte deres pant deri, så der ikke bliver alt for kaos eller heri. Så skal vi ellers bare have gjort rent. Vi skal gøre rent i hele lejligheden. Bare lige sådan, der bliver svinet med det samme igen, når vi bliver så mange mennesker. Men bare lige sådan, at det ikke er nasty, når de kommer. Fordi det er jo housewarming, så vil man gerne have, at lejligheden viser sig fra sin bedste side. Skal vi ellers bare, nu skal vi lige have noget med i hvert fald. Men to-do-listen ser sådan her ud, og han er allerede krydset vildt meget ud. Fix altan, der skal vi bare lige, I ved, have ryddet lidt op, og så lige tænker jeg, at vi fjerner den der, sætter ud på terrassen, og så sætter vi lige et sådan cafébord og to stole ud, så folk, dem der ryger, kan ryge. Gør rent, køb isterninger, ryd op på gæsteværelset, tøm køleskab og fryser, bare så der er plads til drikkevarer og isterninger, og bare gør det fest klar. I ved, gør det hyggeligt. Nu vil vi få os et eller andet at spise. Hvad skal vi spise? Vi har ikke noget. Har vi det? Nej, vi har intet. Super. Det kan være, at vi har noget i fryseren, den skal alligevel tømmes. Vi er lige nede og hente til noget frokost, og jeg har fundet en fuldmåne. Altså en citron fuldmåne. Og så skal vi have to poser isterninger. Og så har vi købt noget, vi kan blande noget vodka og sådan noget op med, og så har vi lige købt lidt frokost. Og nu ved jeg ikke, hvad vi kigger på. Hvad kigger vi på nu? Til aften. Paul, vi har købt denne her. Hvis I ikke har prøvet den her Red Bull, den smager af den vanille yoghurt. Tastes so good. Her skal sådan en spicy chicken salad. Og så skal vi have lidt hylde til vores frokost. Skal du også have? Egentlig. Vi har lige fået gjort altanen sådan lidt mere hyggelig. Den var ikke lige så hyggelig før. Vi har ikke rigtig brugt altanen, fordi vi har terrasse. Men vi tænker, at vi helst her, hvor skal jeg bruge altanen, så det glammer for meget ind i vores gård. Så vi har lige sat et af vores cafébord op, og så bare lige et askebær til dem, der ryger, hvis der egentlig er nogen, jeg er ikke helt sikker. Alt det her, det bliver fjernet, det er bare lidt til velkomstdrink, så vi har bare købt gin, og så sådan limon sodavand, og så putter vi noget sirup i nogle af dem, og sådan lidt regner vi med. Så ja, altanen har vi krydset af, og jeg har fået gjort badeværelsesrent, og sådan lidt, og nu er Peter lige ved at støvsuge. Det er koldt. Jeg har lige set mig ud på badeværelset. Vi har fået ordnet alt på vores studio, bortset fra sådan gør selv klar, og så ligger lejligheden sådan helt hyggeligt klar og laver velkomstdrinks og sådan noget. Men det er jo selvfølgelig noget, vi gør lige inden de kommer. Så vi bare lige ligger på sofaen og slapper lidt af. Vi er ret trætte begge to, og Peter han tager sig lige en lille lur på sofaen, og så vil jeg bare gå i gang med at lægge lidt makeup. Tænker jeg, det larmer lidt, fordi jeg er lige i gang i vaskemaskinen, fordi jeg vasker lige håndklæder og måtte og sådan noget herude til badeværelset. Nu tænker jeg lige, at jeg vil tage min Kaya Cosmetics Bye Bye Sleepy Eye Patches og bare lige kommer der øjnene, inden jeg begynder at lægge min makeup. Der, jeg kan aldrig vide, om man skal have den tynde del eller den tykke del inders. Jeg plejer at tage den tykke, men jeg ved ikke, om det er forkert, måske. Den vil jeg bare lige gå ud med, og så vil jeg få foldet det tøj, der er i tørtumbleren, så tørtumbleren er klar til det der i vaskemaskinen, fordi det kommer til at være klar sådan lige last minute, fordi at to af vores venner, Frederik og Sofie, de kommer her kl. 18 allerede, og de andre gæster er inviteret til kl. 7:30, men så spiser vi bare lidt med dem og hygger, så kommer der, vi bliver 40, hvilket er fuldstændig sindssygt, vi har ikke plads til 40. Så jeg er lidt spændt på, hvordan det bliver, men det skal nok gå, tænker jeg. Jeg har
fået lagt min makeup, og nu vil jeg lige vise jer noget genialt, som er denne her fra Nitma, som jeg fik til event i tirsdag. Så tager seriøst bare en tot. Det bliver jeg vil bare gerne have sådan lidt krøl i den nederste del. Men en tot, og så sætter man den ind her, og så trykker man, og så kører den bare rundt. Når den bipper, så er den done, og det er seriøst så nemt. Bip bip. Og så går man den bare ud, og så prøver lige at se den flot krølle. Det vil jeg bare lige gøre lidt, bare lige så der er sådan lidt i enderne. Og så ser jeg lige, hvordan det ser ud, fordi Peter synes, jeg skal have glat hår. We'll see. Så har jeg altså krøllet halvdelen af mit hår på ingen tid. Det er så nemt. Vi ser. Så tager jeg den anden halvdel, og så den anden. Jeg har fået mit outfit på, som er this dress. Den her kjole, som jeg har bestilt hjem fra Naked, jeg overvejede faktisk at den på til silverprisen. Men jeg gjorde det ikke. Det skulle jeg faktisk have gjort. Og så endte jeg lige med at glatte mit hår lidt. Fordi at det blev enige om, at det passede bedre til. Og så har jeg min kommersøver på til, som jeg har købt i Bav. Pusterukket. So, brown outfit. Og så er Peter lige ved at sætte de her kopper op. Hvor cute de er. Det er plastikkopper, hvilket var sindssygt svært at finde. Så har vi de her små klistermærker på, som er et billede fra, da vi fik vores nøgler. Og så står der housewarming på hver anden. Og så har vi de her slikpinde. Hvor der også er housewarming og billede af os med vores nøgle. Her er Peters fedt. Fedt check. Eneste det er bare, at den nederste knap her, den vil gå op. Så overvej lidt, om jeg skal have en indershorts på. Og så er den ekstremt varm. Den er virkelig, virkelig varm. Men vores to venner kommer som sagt her om 20 minutter kl. 18. Og så har vi bare lige bestilt noget jacker, som vi skal spise og drikke lidt. Og så kommer gæsterne 7:30. Så, so exciting. But I've been to do it. Vi har fået jacker. En gave. Så cute. Kan jeg åbne? Ja, åbne. Jeg har med tvunget den til. Er det duftstænger? Mm. Er det her spray of what? Er det? Ja. I den farve? Ja. Her, se. Jeg må endelig kigge på billeder af vejen. For du kender den ikke. Jo, jo. Men. Det er sådan en duftpinde, og det er den duft, jeg har ude ved badeværelsen. Prøv at se, flasken er sygt cute. Den er så flot. Den er så flot. Så cute. Ej, tak. Så er der lavet drinks. Og vi har fået vores tredje gæst. Oliver? Hej. Vil du have en, vil du have en drink? Ja. Jeg har overhovedet ikke filmet vores anden gæst. Kommer jeg lige i tanke om, og det er Frederik. Og nu er klokken 7:30, og nu burde folk komme. Glæder very much. Vi er ved at være fuldtændig, tror jeg. Vi er mange mennesker her, Kaja. Okay, hej. Endnu en opdatering. Fordi jeg tror lidt, at KH glemmer det. No miss vlog. Vi har lige tisset af, fordi vi skal på partybus lige om lidt. Lifehack er, at hvis man ikke vil tisse udenfor, så skal man lige tisse inden partybus. Og så skal vi lige tørre lidt op, fordi min lip liner, den ligner en liner. Så vi skal lige tørre lidt op. Vi drikker lige Chamberlain coffee. Vodka og hylde. Ikke kaffe. Og jeg vil lige sige til KH, når hun redigerer det her, at din skærm er skæv, og det er ikke mig. Det er satanen skæv. Den er helt, den hænger. Okay, men lifehack, det er, at jeg lige viser jer en billig lip liner. Lige med læbeprodukter, ikke også? Der skal I bare købe for normalt. Prøv lige at høre, Franne. Prøv lige at høre, hvor stille. What did we miss? Ej, jeg tror, det er, der holder til. Det er Peter, der holder til. Er jo pinligt. Go Peter, go Peter, go Peter. Okay, Fran is in the video now. Jeg vil sige, hvad bare lifehack det er, når du køber læbeprodukter, så bare køb billige. Jeg har fra normalt. Alle mine læbeprodukter er fra normalt. Jeg skal lige bare lidt tisse ind. Ej, okay. Ses vlog. Jeg føler, vi ses på partybussen. Ses på partybussen. Fordi jeg er åbenbart den eneste, der kunne komme. Oh my. Så er partybussen kommet, og vi skal komme hen i partybussen. So excited. Yeah. Let's go! Yay!
reklame? Ja. Hej. Du kører bussen. Det var Pornhagen. Det er blevet tid til at redigere den her video, og jeg ved, at jeg ikke har lavet en afslutning. Jeg er ikke gået i gang med at redigere nu. Jeg ved ikke, hvad jeg har filmet. Jeg glæder mig lidt til at se, fordi jeg kan ikke huske så meget. Det blev lidt en fuld aften, men det var en virkelig god housewarming, og jeg håber også, at I kunne lide denne her video, hvad den lige er blevet til. Så hvis I er så med hertil, så gå ned og skriv housewarming. Så håber jeg, at I har det rigtig godt, og så ses vi bare i min næste video. Hej.